Hej selv sammen, det er Hamon her, og i den her video, der vil jeg gerne fortælle jer omkring en slags livshistorie, hvor jeg ligesom hurtigt kommer i en resume omkring det, jeg har haft i gang med, og hvilke oplevelser, jeg har haft omkring uddannelsen her. Altså, siden folkeskolen, så tænkte jeg allerede på, at jeg gerne vil have et eller med computer at gøre, og derfor så tænkte jeg også, okay, jeg vil gerne have noget med programmering eller et eller andet, ja, computerstuff ting. Så derfor så tænkte jeg også på, at jeg gerne ville have noget en HTX-uddannelse, fordi det var en uddannelse, som gav mig muligheden for ligesom at arbejde med computer rigtig meget, selvom man også gør det i almindelig gymnasium og alle de andre. Men jeg synes bedst om HTX, fordi at det var en, jeg synes det var lettere for mig, tror jeg, fordi at det var nogle forskellige erhvervsting og fysiske ting og projekter, man skulle lave, og det var, jeg synes jeg bedst om, i stedet for bare at sidde ned og læse en bog og så lave nogle teorier og sådan noget. Det kan jeg ikke lide, sådan har jeg ikke. Men i hvert fald, da jeg gik på HTX, og så har jeg gået på de 3 år her, så har jeg haft det meget sjovt, synes jeg. Jeg har lavet nogle videoer, jeg har haft mange forskellige fag, og jeg synes, at det alle sammen har været gode, og jeg fik også nogle okay karakterer. Altså, det er dårligst ved, det er fysik, men det gør ikke så meget. Altså, jeg er meget tilfreds med det, jeg har haft, og i virkeligheden, så bød jeg faktisk ikke at have de høje karakterer. Jeg skulle bare bestå matematik, og så kemi på B-niveau, eller fysik på B-niveau, en af de to der. Så det var jeg bestået, og det er jeg også godt tilfreds med. Hvis vi er i tvivl omkring, hvad for en uddannelse I skal tage, eller hvad for en universitet I skal gå på, eller hvis I har bare et eller andet generelt problem, så kan I gå ind på ugi.dk, og derinde der er der en live chat, altså kamera-chat, men almindelig chat, hvor I kan chatte med nogle studievejledere, og så få råd omkring de forskellige ting, som handler omkring studielivet og sådan noget. Og den her har jeg også brugt rigtig meget, og og der findes ikke nogen dumme spørgsmål, fordi jeg har stillet også nogle dumme spørgsmål. Jeg må indrømme, jeg er også meget ny på det, og det er vi jo alle sammen, når vi skal tage en uddannelse, så I kan bare stille alle de spørgsmål, som I er i tvivl om, dem kan I stille dagen, og det er anonymt, så I behøver ikke at skrive jeres rigtige navn, I kan også skrive et eller andet, ja, en andens navn, hvis I vil det. Og der er også nogle forskellige vejledninger derinde, man kan se på, og hvad for en, som fører hen til, hvad for en uddannelse, man gerne vil tage, måske. Men der var nogle forskellige dage, hvor man kunne tage op til de forskellige uddannelsessteder, og hvor man så lærte omkring, hvordan det var at være derovre. Det hed brobygning, ikke om, men altså, det kommer i vinteren. Jeg kan ikke lige huske, hvad for en dato det var, men det var omkring vinteren, hvor man kunne tage derover i cirka 3 dage eller sådan noget stil, hvor man så kunne lære at leve deroppe og sådan noget. Og der fik man også nogle nye venner, og det var faktisk meget sjovt, synes jeg. Altså, der er jo mange, der ligesom vælger ens egen vej. Altså, jeg er den eneste, der vælger software, så og jeg synes faktisk, det er meget fedt at se nogle andre og møde nogle andre entusiaster, hvis man kan kalde det på den måde, hvor at de også kunne lide at lave noget software relateret ting. Og da jeg var derovre, så lærte jeg faktisk rigtig meget af dem. Altså, jeg synes faktisk, det er meget, meget sjovt, og jeg har slet ikke været træt overhovedet i at være derovre. Så jeg var i hvert fald meget tilfreds med det, og der var også nogle dage, hvor studievejlederen hun kom op på skolen og så forklarede de forskellige ting. Men i virkeligheden, så havde jeg faktisk læst mig frem til de forskellige ting via UG.dk, og og så havde jeg også læst mig lidt frem til i selve uddannelseshjemmesiden, eller universitetshjemmesiden, undskyld, hvor alle informationer stod faktisk. Det kræver måske lidt navigering, før man kan finde det, men jeg læste det hele, og jeg var sådan godt klar på det i hvert fald. Men en ting, jeg ikke var klar på, det var nemlig omkring at få en kollegeværelse. Jeg tror, alle mine venner, de var allerede i gang med at finde en lejlighed eller en kollegeværelse siden januar måske, eller februar. Men jeg var først gang marts måned, så derfor så var det ikke særlig godt. Altså, jeg har haft den sidste 2 måneder prøvede at finde et kollegeværelse. Altså sådan, efter jeg fandt ud af, at der ikke var flere kollegeværelser tilbage, så prøvede jeg at finde nogle andre steder i nogle andre byer. Og det var der heller ikke. Så nu har jeg i 2 måneder prøvet at, ligesom, at finde en decideret ordentlig en lejlighed, eller bare en eller anden kollegeværelse, eller bare en bopæl, bare bo derovre. Og der er ikke så mange direkte i Aalborg, så derfor var jeg nødt til at kigge lidt uden for Aalborg. Og det var der faktisk nogen af, men jeg har ikke tjekket dem endnu, så jeg håber i hvert fald, at jeg kan finde en lejlighed inden 1. september. Og så håber jeg bare, at det fungerer. En anden ting, det var, at når man skal tilmelde sig, så er det via den koordinerede orientering, og så kommer der også en link hernede i beskrivelsen.
Og der findes nogle forskellige måder at sende dem på, men det forklarer studievejlederen lidt nemmere, så jeg behøver ikke at forklare det så meget. I kan bare gå ind på den hjemmeside dernede, og så kan I læse jer frem til det. Da jeg søgte via den koordinerede orientering, så brugte jeg den der, nye nem ID-kort der, som det hed. Den brugte jeg, og det var nemt nok, synes jeg i hvert fald, og jeg kom hurtigt ind, og jeg tilmeldte mig kun til én faktisk uddannelsessted. Men jeg anbefaler stadigvæk, at I søger nogle forskellige uddannelser end bare én. Altså, den ting, jeg gjorde, det var, at jeg så på hjemmesiden, altså uddannelseshjemmesiden omkring, hvor mange de optog sidste år. Og der fandt jeg ud af, altså 2010, at de optog alle sammen inden for softwareuddannelsen. Og jeg spurgte min studievejleder omkring, om de optog også alle i år. Og det sagde hun ja til, fordi at det stod også på selve hjemmesiden, så regnede jeg også med, at de ville komme. De vil optage alle sammen. Og det gjorde jeg jo også. Men jeg anbefaler stadigvæk, at I søger efter nogle flere forskellige uddannelser nogle forskellige steder. Og altså det har jeg gjort, og så nu er jeg blevet optaget, og så har jeg fået en helt bunke papir her med, jeg ved ikke hvad, velkomst og hvad hedder nogle forskellige, og så er der så et kort her omkring over, eller over, den hedder Aalborg, og så er der fået nogle rabatkuponer, og så er der sådan en rushåndbog 2011. Og der står der alt de ting, man behøver at vide deri. Og der står her, at man skal bekræfte sin uddannelse senest den 8. Og det har jeg jo gjort, 8. august. Og man skal bestille et studiekort, medmindre man har det selvfølgelig i forvejen. Men og så er sådan nogle kurser her, man skal tage, hvis man så ikke har bestået de forskellige fag. Eller man ikke har fået en høj nok gennemsnit. Så står der noget mere omkring, hvor vi skal mødes. Og så står der noget om sådan en fyr, som hedder Rasmus. Jeg ved ikke hvad. Så er der sådan nogle biblioteksting, jeg skal bestille. Og det er faktisk blevet alt om. Det skal jeg lige huske at gøre. Inde i den her rushåndbog, der står der rigtig mange forskellige ting. Der står omkring arrangementer, og lidt om Aalborg, og så bøger, information osv. Og så står der også noget omkring de forskellige aktiviteter, der er derovre. Det var en rigtig god ting at læse den her, hvis nu man tager op til Aalborg i hvert fald. Men udover alle de her ting, så har jeg også sagt omkring med det der med studieboligen der. Det er det eneste problem lige nu. Så hvis jeg kan få fat i den, så er jeg godt klar til at tage det op og så få et nyt liv derovre. Men det er i hvert fald det, jeg har haft lige indtil nu. Så jeg kan godt tænke mig at høre jeres historie, hvordan den er. Altså, ligesom jeg sagde før, så kan I sende en videorespons, eller gør det I vil. Læg en kommentar. Kom med en blog link. Men det var det, jeg nåede til, så vi ses til næste gang. Hej hej!